Hele dagen har redningsfolk let efter overlevende og omkomne på havnen i Oslo i Norge. Det sker efter, at et godstog løb løbsk ned ad en bakke og med høj fart ramte en kontorbygning. Indtil videre er 3 fundet døde og 4 er fundet såret. Politiet bruger både hunde og varmesøgende kameraer for at sikre sig, at alle tilskadekomne bliver fundet i det, politiet selv kalder for et område fuldstændig præget af kaos. Men det var også en ulykke, der ramte uden varsel. For først hører der et forfærdeligt støj, hvor der kommer der et tog i en vild fart og braser der ind i en trailer. Ulykken sker, da 16 godsvogne pludselig begynder at trille afsted fra godsterminalen Alnabru. Godsvognene fortsætter ukontrolleret over 8 km igennem byen og når ifølge politiet muligvis en fart på op til 100 km i timen. Undervejs forsøger man fra togcentralen at skifte toget ind på et andet spor, men uden held, formentlig på grund af for høj fart. Flere af vognene ryger af sporet nede på havnen, men de 6 forreste fortsætter. De første vognene har fortsat hit, dratt med sig nogen køretøj, det bygget som vi ser bak os, og de første vognene havner i sjøen. Firmaet, der ejer godsvognene, har indtil videre ingen forklaring på årsagen til ulykken. Det var løse vogner, som var koblet sammen. Det var ikke festet til noget lokomotiv. Hvordan kan de på en måte trille ned over skinnen af sig selv? Ja, som jeg siger, det bliver fejl at spekulere i nu. Vi lægger alle vores ressourcer, åbner alle vores bøger for politiet og Statens Havarikommission, for at de skal efterforske dette i fred og ro. 2 af de tilskadekomne er alvorligt kvæstet, og mindst 1 person meldes fortsat savnet i forbindelse med ulykken.